og velkommen til Her Liv. I aften har vi Sun Yat-sen. Nå, Sun Yat-sen. Kan du så fortælle lidt om dig selv, sådan om din barndom og hvor du er født og så videre? Det kan jeg i hvert fald. Jeg blev i 1866 født af mine forældre, som begge to var bønder i Guangdong i Kina. Hvorefter jeg i en ung alder, som 13-årig, altså i 1879, flyttede til Hawaii, hvor jeg begynder på en vestlig skole, og hvor at de fleste af den grund var kristne. Og jeg vælger derfor at konvertere til kristendommen. Og i og med at jeg studerer på den vestlige skole, så får jeg ligesom et helt andet syn, et mere vestligt syn på Kina. Du har også skrevet en bog, og hvorfor skrev du egentlig den? Jamen, den har jeg skrevet, fordi jeg har oplevet mange ting i mit liv. Blandt andet, jeg er blevet dømt til henrettelse, og mange af mine venner er blevet henrettet, og jeg har flyttet rundt omkring i verden. Og efter krigen, eller under krigen faktisk, flytter jeg til USA, og vil gerne starte en revolution. Og bliver derfor dømt til henrettelse, og vil derfor flytte til England, hvor jeg bliver fanget faktisk. Men jeg når så, eller jeg flygter så med hjælp fra en af mine gode venner, som jeg gik på kostskole med, da jeg boede i Hawaii. Nu hvor du nævner din engelske ven, så har vi faktisk inviteret ham ind i studiet her i dag. Spændende. Velkommen til John. Hello! Hey! Hey John! Long time no see! Yes! Nu hvor du egentlig nævnte ham før igen, så vil jeg faktisk gerne spørge, hvordan I to blev venner. Ja, jamen det var på kostskolen på Hawaii, hvor vi var ude i sådan en vulkan, så var jeg lige ved at vælte i. Så Sun Yat-sen, han lavede sådan en kung fu trick og reddede mig. Okay. Har I været venner længe så? Jamen altså, jeg står jo i livsgæld til ham, han har reddet jo mit liv. Og, Tilbage i 81 faktisk. så jeg reddede hans liv bagefter. Hvordan og hvorfor hjalp du? Men det var jo netop fordi, at han reddede mig ved vulkanen her på Hawaii. Så tænkte jeg, at mine forældre, de er jo inden for Udenrigsministeriet i England, så de kunne lige lave en masse papirarbejde og en svindel. Nu siger du svindel. Ja, men jeg ved ikke helt, hvad det var. Det var i hvert fald noget med en masse penge, som ikke blev særlig meget nedskrevet nogen steder. Så, En anden gæst, som vi har inviteret til studiet i dag, er forsker i revolution, Gert Nielsen. Velkommen til. Efter hvad du har hørt, Sun Yat-sen har fortalt om, hvad skete der så? Hvor tog han hen efter det her? Jamen altså, Sun Yat-sen han tog til Japan, og det gjorde han egentlig for at få medgang for de her kinesiske politikere. Men problemet det opstod, da han kom derned, det var, at de ville ikke ligesom snakke med ham, de ville ikke lytte på ham. Så det var egentlig et stort problem. For der blev Qing-dynastiet et mere militær magt, hvilket selvfølgelig gjorde et stort udfald. Kan du fortælle noget mere? Jamen det skete, det var, at han blev eksponent for den dele af oppositionelle kræfter, som der primært havde at arbejde for en republik, som i modsætning til de gamle revolutioner, som stadig gik ind for den her konstitutionelle monarki. Og det var altså fra 1895 til 1911. Og det var her, at ham her Sun her, han var med til at skabe de her 10 revolutionære forsøg, der alle sammen blev slået ned. Og i 1905 i Japan, der var han i stand til at grundlægge den forenede liga, som gik ind for de her 3 folkeprincipper, som var nationalisme, demokrati og socialisme. Og så vil vi gerne til sidst byde velkommen til forsker Henning Larsen. Velkommen. Ja, goddag Henning. hej, fandme dejligt at møde. Ja, lige Hej. Jeg er glad for, at jeg måtte komme. Ja, Henning. Du har skrevet en biografi om Sun Yat-sen. Hvorfor har du gjort det? Jeg synes, han var meget spændende, og specielt i politik. Og på det her tidspunkt, han var en institution i kinesisk politik, men han var ikke i Kina, da den her revolution brød ud, og på trods af det, så ville han gerne være præsident for Republikken Kina, som på det her tidspunkt havde hovedstaden Nanjing. Men han måtte desværre afgive posten til sin konkurrent,
Chiang Kai. Og så i 2012, december 2012, der blev der afholdt et grundvalg til grundlovgivningsforsamlingen. Og det er det eneste demokratiske valg, der nogensinde har været i Kinas historie. Så det er meget spændende. Ja, jamen lige præcis.